Jeg skal lave en lille prank på nogen. Det bliver godt. Det var mega gode. Har du set den nye film? Ja. Der. Ej, I skal da med og se den. Men okay. Ja. Hvad med dig, Valle? Har du set noget nyt? Nej. Ja. Hvad er det der? Var det bare dig? Var det dig? Ja. Ej. Du kan altså et chok. Helt ærligt. Hej. Nej, det her det var så dem, der var med i filmen. Det her, det er Oscar. Han var monsteret. Ja, vi skal lige se det fjæs. Kom her, fjæsemand. Det her, det var så ham, der var monsteret. Det her, det var Sofie. Hun snakkede sammen med lille cute Valdemar. Det her, det er lille nutte Valdemar. Jeg var ikke om. Okay, nej, nu skal I lige gå væk. Og det her, det var Signe. Hun snakkede med dem. Og jeg filmede så. Så vi vil bare sige farvel. Husk at smide en like. Kommenter. God tur.